Yes, god tirsdag. Lad os nu bare komme videre. Jeg har ikke fået nogen pause eller noget. Klokken er 9:30. Jeg er ved at kopiere fra med den eksterne harddisk. Jeg er ved at kopiere. Vi har sådan en USB-key på 250 GB. Der er 238 GB. Så lige kan det. Jeg tror skam, jeg har gemt æsken. Det har jeg. Købt sådan en der. God, super hurtig. Det var så, jeg havde forestillet mig, at jeg kunne køre min spil på Steam, men de ville ikke køre derfra. Man skal have sådan rigtig, det kan ikke køre på en USB-key. Altså, man kan ikke installere computerspil på en USB-key og køre. Jeg tænkte på, at man kunne bruge den som en billig USB-harddisk. Det kan man ikke rigtig. Der Steam-spil, man kan få nogle, der er større. 500, de skal fat i sådan en der. 500 GB. Så må lige prøve at, fordi jeg laver så meget video, at prøve lige at kopiere 237 GB hen på den der. Og 300 GB hen på D-drevet. Det er jo så lige 200 og ja, 200, 550 GB. Men det er jo så kun lidt over 100 videoer. 100 videoer er 400 GB. Mit internet er sygt langsomt. Nå, det er så blevet lidt hurtigere nu, så det bliver så bare noget, det tager flere timer at uploade en video. Så bare tager 10 minutter, 5-10 minutter normalt. Så, men jeg tænkte på, at det her video skulle være, at vi har en video serie nu, der hedder Min Nye Lejlighed, hvor jeg pakker mine ting med. Men først skal vi have, der er jo frost ude før, først skal vi have noget tøj på, skal lige have noget drik. Så, også gør det over et par gange og sådan noget. Ej, jeg fik købt de der bedroller. Nej, ikke bedroller. Jeg købte de der små transportvogne, så der skal noget på dem. Så lad os lige starte med at gøre det. Ej, jeg tænker på, hvis jeg nu på en eller anden uheldig situation mister min bolig eller sådan. Så at få min ting på, der man kan lege sådan små rum på lærerhotel. Det er altså helt ned til nærmest 1 kvadratmeter, men jeg kan godt have alle mine ting på 3-4 kvadratmeter. Men jeg kunne måske få mine ting til at fylde under 6 kvadratmeter. Så jeg kunne lege sådan et lagerrum på 5-6 kvadratmeter til under 1000 kroner om måneden. Til omkring, jeg skal nok, jeg har mange kasser og ting og sådan også, når man pakker tingene ned sådan her. Ens ting fylder meget mere. Så på Harald Nyborg skal de have købt 40 sådan nogle nye kasser her. For eksempel de her stakker med sådan nogle kasser der, kan selvfølgelig også være på de her bedrollers. Kan også putte den der stak kasser der. Kan også putte med sådan en, synes jeg. Så jeg tænkte på at starte med, og der er så kun tre bedrollers, så jeg i hvert fald tænkte på at gemme mine. Jeg skulle bruge til en bærbar computer engang. Så jeg kan sikkert lige bruge, jeg har jo ikke nogen computer, jeg kan godt bruge alle tre nu. Så det er lige det der plastik af, men jeg synes i hvert fald en af dem skal bruges til den her stak her. Så men lad os lige få noget tøj på. Så nu leger jeg sådan et lille lagerrum på sådan et rum, lille rum, et opbevaringsrum på sådan et lagerhotel på 6 kvadratmeter. Så har man adgang til rummet fra klokken 6 uger om morgenen til 10 om aftenen. Man har ubegrænset adgang, så altså, hvis jeg nu bliver hjemløs, så skulle jeg i hvert fald lave, min seng skal stå sådan her, min seng skal stå sådan her med 6, med 3 bedroller under. Med nogle ting, man så ikke man kan komme til at trække ud, så det bliver så et lille minirum på cirka 2 meter. Det vil sige, at rummet er 2,5 meter gange 2 meter. Så kan der stå en seng, og så kan der så stå ting stablet op her. Så må prøve at gøre sådan, at for eksempel der kan stå
En seng skal være sådan, så jeg kan krybe ind og lægge. For eksempel, hvis jeg nu bliver hjemløs, og vejret er, som det nu der ishammer, det kold, jeg render rundt flere dage, og er helt udmattet og sådan noget. Så har jeg sådan et lagerrum med varme på, jeg kan gå ind lige og lægge mig helt i koma og lige sove på timer. En dag, hvor der bare iskoldt og sne og sådan noget. Hvis jeg nu er en ældre mand og bliver hjemløs. Så skal være sådan, at jeg lige kan sætte mig op, ligesom jeg gør det. Jeg skal være, kan sætte mig op her og ligge og sove. Så det der, der kan selvfølgelig godt stå nogle ting på sengen. Lidt kan der godt stå, men det kan være sådan, at jeg også kan klikke der. Og så to rækker. Sådan nogle kasser der, to rækker der på den anden side af sengen. Så er det sådan set min ting, der skulle kunne stå på den ene side. Nej, det må godt ligge. Men jeg skal have to boksmadrasser og sådan noget. Så de fylder altså ikke meget, så man skruer benene af. Så kan den ene boksmadras, den kan ligge bag på et eller andet. For eksempel den store boksmadras, den står op ad væggen her. Og så skubber man den her hen på, så man bruger boksmadrassen som en pude i ryggen. Så bliver nødt til at gøre på den måde, så er det så boksmadras. Og alt det der møbler og sådan noget kan klappe sammen og sådan noget. Og reoler og sådan noget bliver der nok ikke sådan rigtig plads til, hvis man har. Jeg skal have 3-4 reoler, men det skal være sådan nogle hvide nogen. Jeg skal købe nogle hvide reoler. Det koster så 400 kroner stykke. Så der er så nogle ting, man ikke kan have, som at droppe reolerne. Så. Og så er sådan set, så er der sådan to sengebord her. Ved at muligvis godt, det er nogen, jeg har klunset, dem har jeg sådan altid haft, i hvert fald mange år. Lad os nu komme videre med det her. Så må de gøre det over nogle gange, fordi jeg også vågen og sådan. Det tager mange timer for mig at vågne. Så udover jeg skal have penge til min regning, jeg skal også have et par tusind kroner til at leje et sådan et 6 kvadratmeter rum på sådan et lagerhotel. Jeg tror så, at der ikke er noget depositum eller så. Nej, det er simpelthen for at redde mit indbo, hvis jeg mister mit hjem på en eller anden måde. At jeg redder mine ting og sådan noget. Så man skal også have gået mine ting igennem igen. Vi har gået de der små ting igennem der. Har gået de ting igennem og taget nogle ting fra. Så vi skal også have gået alle de der kasser igennem en gang til, skal man gå dem igennem. Der ligger en smalfilmapparat med nogle film og sådan noget, som hvis det skal smides ud. Så må gå de kasser igennem igen en anden gang, men ikke i dag. Så må lige starte med at... Start med at tage den her ind her. Så må jeg tage nogle klips under her. Pille af med en skruetrækkerklips. Ja, det er noget med, at man ikke må stå på den og så. Det er sådan en instruktør, det har de juridisk pligt til. Det er, man må ikke stå på den, og man skal passe på at køre op og ned. Det er rigtigt nok. De kan heller ikke tåle regn og sådan. Så jeg skal smide det ud. Så stille kameraet på min skole her.
kommer lidt tættere på. Lad os komme i gang. Så det er nemmere at... Det er de der skal op på den her. Så det er nemmere at putte dem... De skal også stable sig sammen og rækkefølge. Så nemmere at bare gøre dem omvendt sådan der. Så lige lægger dem omvendt på der. I starten her, der er så lidt plads tilbage her. Men de her kasser her, det er nok ikke... De er ikke så gode til at stable op 2 meters højde, så skal nok være nogle større kasser. Hvordan sidder det så de tungeste her, og så gør jeg bare omvendt her. Men jeg kan godt lige gøre det med... godt lige gøre det med den anden række også. Det skal ikke, jo ikke begynde at skal stable på den ene side. Jeg lige kunne gøre det med den anden her. Jeg har så gået de der ting her igennem en ekstra gang og fik smidt nogle ting ud. Det er så min indbrugstæppe, sådan nogle hyggeting. Nej, de har lavet de er stablet med de tungeste ting i bunden. Så tager vi den ene tone, så tager vi så den side her. Den anden stang, så putter vi bare omvendt tilbage, så kan lige justere. Så de er... Så de passer så to rækker der. Passer til to rækker, så sidder bare med at stable dem op i et skridt fra træsko. En på hver side her. Der er godt have nogle flere af de små, men der kan ikke være så mange ting i de her. Så jeg kan godt få en af 4-6 stykker mere, og så vil der ikke alle mine ting skal jeg klikke, så skal jeg have 100 af sådan her. Så kan jeg lige lægge den med Lego. Fordi så kan man lige pludselig kan man lige flytte det helt ind her. Så kan man flytte rundt. Det er jo smartere. Så vi skal også bruge de der bruge de der små transportvogne. Og sådan et lærerhotel også. Så det var den ene, der blev brugt til det nu. Så alle mine ting skal stå på sådan nogle stakke her. Altså der kan godt være en stak her, der kan godt ligge 6 mere her. Man kan også lægge noget lidt ovenpå. Man kan lægge en pose med noget tøj eller sådan noget ovenpå. Men altså, man skal udnytte, der er måske, jeg ved ikke, 2,20 meter og sådan noget. Men altså, der er ikke sikkert, der er lige så højt som min lejlighed, sådan der er på selv. Så der er i hvert fald op i sådan en højde som her. Lidt over 2 meter er der nok højt i sådan et lagerhotelrum, så man kan ikke regne med, der er 2,5 meter højt. Jo. Så det er så også fint nok sådan en stak der, som lige kommer op i små 2 meter, så kan der jo ligge noget andet ovenpå, som toiletpapir eller så. Hvis jeg nu ender som hjemløs, så skal min ting på sådan et lagerhotel, så jeg ikke mister alt mit indbo. Ikke fordi mine ting har ikke noget værd, men det er så meget rart at have nogle ting.